Hej, en lille rundvisning. Nej, I skal gå med mig hele vejen op. En tur, vi tager flere gange om dagen for at holde os i form. Jeg fortæller bagefter hvorfor. Kig med. Hej. Der er det turen, du. Det er kun for at holde os i form. Kunne tage elevatoren, men vi slapper jo fuldkommen af hele dagen. Så vi blev enige om, at vi går ned, og vi går op. For at få lidt kondi. Så her det er turen op. Og det tager lidt tid. Og så får vi brændt lidt af alt det af, man går og hælder i hovedet og spiser hele dagen. Så det er fint. Indtil videre så har jeg gået den her tur i dag. Jeg tror det er 5. gang, og det er ikke slut endnu. Jeg tror vi kommer til at gå den 8 gange. Og det er både op og ned om dagen. Så det giver dig lidt. Især når man ikke er i form. Det er form? Ja. Holy crap. Tager vi sidste instant. Vi bor på anden. Skal på 9. Yes sir. Holy crap. Så langt så godt. Der er et stykke vej nu. Jeg ved ikke hvor det er. Der er sgu et stykke vej nu. Shit, mand. Er det ikke bare godt vejr? Det er jo helt vildt. Fed udsigt og hele lortet samtidig, ikke? A 20 metrów w górę nad wodą z tym latawcem i powoli tak. Tak jak stąd do wody prawie. Tyle go oderwało od ziemi. Hola. Goście z kabaretu. Oni takie beznadziejne mieli swoje kabarety, takie nudne i takie proste. Ja, det kræver en rom og cola. Det er helt sikkert. Z tego kabaretu. Beznadziejne to było. Dla mnie było śmieszne, nie wiem czy brawa bili, ale też się nie śmiali. Nie wiem jak było wczoraj, ale... Chodzili tylko po przemierani, tańczyli i... When I'm going coming home and I get a cover and they're sitting there and they're like, I'm not sure. Så er vi sgu ved at være der. Baren. Mad. Fantastisk. Viewet. Udover. Så er vi ved at være der. Og så er vi her. Efter en lang tur. Vink, skatter. Nej, det er godt at være. Hej hej.